Nu skal vi på falken. Okay. Nej. Vi prøver falken. Og... Nej! Oh my god! Oh my god! Nu orkanen. Jeg ved aldrig, hvor det er, ikke tage billeder af det. Okay. Hun sagde mig, at jeg skal ikke tage billeder eller video om det. Det er så dumt. Og det er lort. Og nu er vi på orkanen. Oh my god, yeah! Oh my god! Oh my god, oh my god, yeah! Oh, falken igen. Falken nu. Det skal være sjovt. Det er derfor, for der er en ugle der. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Undskyld, det lagde lidt. Så vi skal lige sige, vi ses, like og subscribe til min kanal, der har 1000 videoer.